Så er det bid. Der var fandme bid. Du er sgu ret, eller hvad? Jep, den rammer lige op. Pum. Ja, men har du tænkt på det nok? Så med hook og bare haft det i 10 minutter nu. Okay, okay. Det var da dejligt at høre. Åh, men det er ikke meget den sang. Den kamp her, ikke? Den kan bare... Jo, men Kim for helvede, den... Og den er røget. Går fint. Stor laks. Ej, så stor er den ikke, er den? Nej.